Hej, nu vil Karoline lave en snakeflætning på mig. Med det her. En her tutor. Skal jeg ikke lige vende mig om? Sorry. Nej, jeg skal ikke lige vende mig om. Bare sådan siden til. Bare der en siden til. Så kan I det. Og du skal, I vil komme siden til. Jeg kan ikke se noget. Jo, for jeg skal stå bare lave den her nemlig. Som I kan se, så laver jeg bare en tot herude faktisk. Så fletter jeg det bare i en helt normal fletning. Jeg håber, I kan se det sådan ordentligt. Jeg laver det i hvert fald sådan, så jeg håber, I kan se det ordentligt. Ikke? Og du er din person, der drømte svært eller det? Jeg tror, det var det. Jeg ved ikke, om det er sådan lidt fint, når der kommer musik på, jo. Ikke? Hov. Så jeg skal jo sådan vise lidt også, hvordan det er, jeg laver det. Simon online. Her? Så det var Simon. Var det den, der blev mellem benene? Jeg tror det. Oh. Nej. Jeg ved ikke. Jo, nej, det ved jeg ikke. Jeg har faktisk lavet 2 huller. Så laver jeg sådan. Sådan der. Jeg vil prøve sådan at lægge hovedet sådan. Sådan der. Godt, perfekt. Så tilbage igen. Kunne du lige åbne hele kroppen? Eller sådan rundt? Var det ikke det, du ville? 2 sekunder. Prøv at dreje hovedet tilbage. Og så prøv at dreje op sådan der. Så kan man så lige den. Så drejer vi den. Nej. Så skal jeg stå her om foran. Så stille for hende. Luksus. Mit øje klar. Hvad? Mit øje klar. Okay. Er det virkelig vildt, der er 35? Okay, okay. Jeg kan ikke lave det med den anden side, så vil jeg bare kunne lave det i den der side, ikke? Så må du spise her. Og så hvis du har lidt købt det, så kan vi gøre... Ja.